Det var 3-0. Jeg så det godt lige. Skal de ikke spille på Wembley? Jo, og der skal altså være mål. Han spiller den. Det Klysner, den unge dreng. Hvorfor fuck? Og der er han! Det er bymål for unge Tobias Klysner. Det er overblikket igen. Du skulle bare skudt.